Vi er lige i film nummer 1. Det er min bror. Ja. Og han er dagens medvært, fordi vi blandt andet taler lidt nostalgi. Ja. Den her lille fætter her. Og, og så er der altså også nogle andre emner på programmet, jeg tænker, det vil de gerne høre om. Helt sikkert. Ja. Altså Pixel TV bliver 9, Xbox bliver 15, Watch Dogs 2 og alt muligt. Ja, der er nøgenhed i programmet. Og så er der en lille ting med den her. Ja. Ikke lige controlleren, men den konsol, der hører til den. Kunne jo være, hvis man lige ser programmet, at der er en fuldstændig crazy præmie. En crazy præmie? Ja, altså ikke bare fordi man ser programmet. Så er der noget med den her også. Nej, det er der ikke. Nej, det er der ikke. Det er der ikke, ja. Vi ses! Bye.